Jeg skal væk herfra. Fanden. Åh, shit. Hvad fanden laver du? Ned. Ahaha. Åh. Ned med dig. Ned med dig. God dreng. Det er godt. Gør det godt, Hardy. Der skete lige for ham. Andet der er zombier og sådan noget, så kan jeg ikke se, at der er et problem. Åh! Ned! Hvad fanden? Ja, det er jo sagtens at sige. Hvad er det? Tag det ind. Hænger du ud? Ah, shit. Ned. Det tror jeg ikke, jeg vil hen. Jeg skulle ikke derhen alligevel. Hvad helvede er det? Okay, det er lidt mærkeligt. Kan jeg ikke komme ned her? Hvordan dukker man sig? Vent lige. Hvordan helvede dukker man sig? Nå. Oh.
Det går også bare godt. Jeg skal lige huske save. Save game. New save. Oh no. Shit. Jeg kan også bare finde ud af det her. Ned. Oh. Ja, jeg fik et achievement for et eller andet. Ned. Ingen vej. Nu er ikke den her vej. Der er sådan der. Åh, oh shit. Hvordan fanden kom han bagfra? Ned. Ned, sagde jeg. This is the audio log of this is the audio log of this is the audio log this is the audio this is the Jeg ved ikke, jeg skulle til lort der. All units, this is Sergeant Shelley. We don't know what we're up here. Ah, det virkelig godt. Hænger du ud? Jeg gider ikke hjælpe.